Stemningen virker meget god. Hvordan vil du beskrive jeres trup i øjeblikket? Jo, men der er glæde, og selvfølgelig kvar resultaterne, så kommer det automatisk. Men jeg synes, vi passer godt sammen, og der er super stemning. Hvad er det, der er lykkedes for det her landshold, hvis du sådan meget kort skal sætte nogle ord på det? Jamen, først og fremmest er det vel lykkedes, i hvert fald i de første kampe, vi spillede, at være stærke defensivt og sørge for, at de andre ikke scorede mål, og så kunne vi stort set nøjes med et mål. Det så ligesom har udviklet sig til, det er jo, synes jeg, at vi er blevet meget dygtigere til at skabe chancer, vi er blevet meget dygtigere til at kontrollere kampen med bolden. Og det betyder jo, at de sidste 3-4 kampe, vi har spillet, har været sådan i pæn, suveræn stil, kan man sige. Jeg synes, vi er rigtig dygtige med bolden. Super gode spillere bag mig, som er rigtig dygtige til at bygge spillet op og komme op i feltet, hvor der skal scores nogle mål. Det skyldes jo også, at spillerne er i momentum, kan man sige. Altså, spillerne er jo begyndt at spille endnu mere på deres klubhold, end de gjorde for et år siden, og begyndt at have mere succes på deres klubhold, og det smitter jo også af på landsholdet. Sidst vi mødte Luxembourg, der var det først i sidste øjeblik, vi fik dirket deres forsvar op. Hvad skal vi gøre anderledes i morgen? Ja, vi vil rigtig gerne score tidligere, end vi gjorde sidste gang, fordi det var lige ved at være lidt for spændende, kan man sige. Men altså, det er jo at få en masse tempo i spillet og få en masse bevægelse. Det synes jeg ikke, vi lykkedes helt så godt med, da vi spillede mod Luxembourg sidst. Så vi skal sørge for at komme ned bag ved dem og skabe chancer på den måde. Og det kræver tempo i spillet og en masse spillere, som bevæger sig rundt omkring på banen. Jamen, jeg håber, vi kan åbne tidligere op for dem, få scoret og ligesom fundet vores spiller. Jeg er sikker på, hvis vi finder den måde, vi har spillet på, så lykkes det også. Vi kommer til at spille på en meget bedre bane i morgen og på hjemmebane osv., så jeg tror på, at vi skal nok få lavet mere end et mål denne gang.